Det er mærkeligt pludselig at være her. Jeg har aldrig troet, at der skulle så lidt til at bryde mit verdensbillede. Det startede jo bare som en hver anden dag. You can run on for a long time. As long as it's warm. I went yesterday, but I wasn't able to look at it tomorrow. Oh, that's great. I love it. Actually, I was getting too. Så nu videre til den ansvarlige for vores udenlandske investeringer. Hvordan går det med vores langsigtede investeringer? Min kurs er desværre på en nedadgående stige. Indeks 95. Hallo? Hej Kirsten. Skal jeg ikke med dig, når du er inde i ham mølle? Jamen, jeg har slet ikke tid i dag, for min kalender den er booket fuldkommen. Ah, du har sagt det der 10.000 gange. Jeg spurgte dig også i sidste uge, der kunne det være. Hallo? Hallo, er du der? Hallo? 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 Hej Kirsten. Nu skal du høre en gang. Investorerne de er kommet alt for tidligt, så vi har fremskudt mødet her til om 10 minutter i stedet for senere i dag. Så hvis du tager dine ting og får gjort dig klar, så mødes vi nede i lobbyen i gang, og så når jeg lige at få sat de sidste ting op, før de kommer, ikke? Okay, vi ses en ven. Ja, jeg kommer. Hej, hvor er I henne? Ja, du ved ingen. Okay, jeg kommer alligevel. Yes! Vi ses Det er der. sikkert. Drengene, Kirsten. Hej, ved du hvad, jeg har fået nok. Jeg gider sgu ikke mere. Ja, men jeg siger op. Hvad? Jeg skrider. Nej. Det var
Det kan du gøre. Altså, nej. Vi skal til møde hjem til Kirsten. Kirsten, hallo. Hallo. Go tell that long-tongued liar. Go and tell that midnight rider. Tell the rambler, the gambler, the backbiter. Tell him that God's gonna cut you down. Tell him that God's gonna cut you down. Tell him that God's gonna cut you down.